Abjou, abjou. Det er virkelig svært at holde masken på der. Dum mand, der får far med os. Fucking. Har du sådan ingen fysisk mulige tanker? Nå? Nå? Skal det være min, hva'? Hva? Skal det være på den måde? Skal det være på den måde? Skal jeg lære dig en ting? Kraftedme være nok. Så kan du gå væk, mand.